Hej, jeg hedder Niel, og jeg er klimasynder. Hej, Niel. Hej. Jeg bruger alt for meget engangsplastik, og især efter jeg har fået børn. Jeg kan rigtig godt lide kød, og faktisk også meget kød. Jeg kan stort set ikke huske, hvornår jeg har taget et offentligt transportmiddel. Altså ud over en flyvemaskine. Jeg skal forsøge at formindske mit klimaaftryk. 3 dage om ugen, der skal jeg ikke spise kød, jeg skal ikke køre bil, og jeg skal ikke bruge engangsplast. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det bliver en udfordring. Men hey, jeg har en lille pige, altså vi er nødt til at gøre det. God fornøjelse. Ja, held og lykke. Vi er her for hinanden. Forhåbentlig finder jeg ud af, at det er knap så svært, som jeg går og forestiller mig.